Okay, nu skal du til at lave layoutet om. Nu har du lavet dine indstillinger. Du har lavet dit første indlæg. Og layoutet, det kommer så her i den tredje fane. Og igen, det her det er noget, du skal gøre en gang for alle, og så er det ellers bare at blokke løs. Men nu skal du se her. Det første, man kommer ind på, det hedder sideelementer, og det er faktisk det eneste, vi skal bruge. De andre her vil jeg kort lige gennemgå her. Skrifttyper og farver, der kan du altså så vælge, hvilke ting, der skal, som du skal lave om på. Du kan gå ind og vælge lige præcis de farver, du nu vil have, hvis du ikke synes, den her skal være grøn, og så videre, så videre. Det bestemmer du altså selv. Redigere HTML, det anbefaler, at du holder dig langt fra, fordi der risikerer du at ændre i selve kildekoden til din side, så kan det være, at der er noget, der bliver vist helt anderledes, end det egentlig skal. Vælg en ny skabelon. Der kan du simpelthen gå ind og vælge lige præcis, hvad det er for en du kan vælge en eller anden ny skabelon. Nu har jeg jo bare valgt den grønne her. Du kan bare tage en af de andre, hvis du har lyst til det, og så ændre skrifttyper og farver derinde bagefter. Det bestemmer du selv, og den her, den bruger du, hvis du vil tjene penge, hvis du vil have nogle Google-annoncer inde på din side, så du vil tjene lidt penge på din blog. Alt det her, det skal vi ikke beskæftige os med nu. Vi skal beskæftige os med de her sideelementer, for det er dem, som du nu skal lave om. Heroppe, her har du selv, sådan som din blog den ser ud. Det hele starter med din navigationslinje. Det er en blogger tilføjer, og den kan du ikke lave om på. Det eneste, du kan gøre her ved at trykke redigere, det er, som du kan se, du kan vælge farven. Den er som standard blå. Jeg har så sat den her til sort nu. Men det er jo bare helt og holdent dig selv, der bestemmer, hvordan du vil have den til at se ud. Herunder selve hovedlinjen redigere, der kan du så gå ind og ændre titlen, hvis du vil have noget andet. Du kan indsætte et billede som baggrund, hvis du nu synes, det vil være kønt at have noget vand som baggrund, og så noget tekst ovenpå det og så videre. Det kan du selv lege med. Det har ingenting at sige med det, vi skal lave her, men her kan du altid ændre titel og beskrivelse på din blog. Men her har du så selve de blogindlæg, som du kommer ind med, og det vil sige, det er dem, som du så sidder og skriver, de vil blive vist der, og der kan du så ændre de her små ting omkring, hvordan det skal se ud, og hvis der skal være etiketter på osv. Igen, det er bare layoutmæssigt, det er ikke noget, det er noget, som du helt og holdent selv kan bestemme, om du vil ændre på eller ej. Det vi skal gøre nu, det er, at vi skal tilføje nogle gadgets. Her har du et blogarkiv, det er alle de gamle indlæg, som du nu laver, der, når du kommer over de der 7-10 stykker, der vises på forsiden, så vil de andre blive vist i dit blogarkiv. Her har du om mig, feltet, hvor du kan gå ind og indtaste lidt om dig selv, hvis du vil være offentlig, hvis der er andre, der skal kunne følge dig osv., så kan du indtaste, hvem er du, og hvor bor du henne, og så videre. Du kan gå ind og ændre lidt på din profil, hvis du har lyst til det. Du kan også være helt anonym, hvis du synes det, så kan du bare bruge et eller andet kaldenavn. Her tilføjer du gadgets, og det er det, som vi skal til at gøre nu. Det første, du skal tilføje, det er en blogliste. Og der har du 2 blogs, du skal tilføje. Du kan kalde det min blogliste, men du kan også kalde det noget andet. Det bestemmer du fuldstændig selv. Men det, du skal gøre her, det er, at du skal gå ned og klikke på Føj blog til din liste. Og så skal du indtaste 2 webadresser, og du skal indtaste dem, som jeg giver dig nu. Du skal indtaste først den, der hedder hurtig-slankekur.blogspot.com. Det er den første, du skal sætte ind her. Det er nemlig der, hvor alle de her forskellige blogs hertil, de mødes. Sådan. Så er den tilføjet. Det er herinde på den her blog, du lige, hurtig-slankekur.blogspot.com. Det er her, at jeg tilføjer dig, hvis du vil være offentlig, hvis du vil have, at andre skal kunne komme med gode tips og respondere på, hvad du nu skriver på din blog. Og alternativt, så kan du selvfølgelig være anonym, men du skal simpelthen tilføje den ligegyldigt fordi ellers så kan jeg nemlig ikke komme ind og se din post. Så kan jeg nemlig abonnere på dit
feed, hvis det er her. Det er noget teknisk, det behøver du ikke sætte dig ind i, du skal bare gøre det. Den næste, du skal få til din liste her, det er WordPress-bloggen, som jeg har lavet, altså Naturlig Slangekurs officielle blog. Den hedder naturligslangekur.wordpress.com. Sådan. Det er de 2, du skal have på. Hvis du har andre yndlingsblogs rundt omkring, jamen så får I dem endelig til, men de her 2, de skal altså være der, for at jeg kan komme ind og hjælpe dig. Du klikker her på gem. Sådan. Og så er bloglisten tilføjet. Lad os få nogle flere gadgets på. Det var bloglisten. Så skal du tilføje faste læsere. Sådan. Den behøver du ikke gøre noget ved. Bare gå ind og klikke på den, og så sige der. Fordi det er nemlig, der kan den så vise, hvem der læser den her blog fast, og det vil så blandt andet være mig. Vi tilføjer endnu en blog her på, og det er abonnementslinks. Det her, det gør det nemlig nemt at abonnere på de her links. Det gør nemt for mig at gå ind og tilføje mig selv. Det her, det ligger et RSS-feed ude, som jeg så kan abonnere på, og det gør, at lige så snart du skriver noget nyt, så kan jeg se det inde på min blog, og på den måde, så behøver jeg ikke kontrollere din blog hele tiden. Så du klikker bare tilføj, og så kan du her skrive abonnere på, nu skriver jeg Henriks Slankekur. Ups. Men du skriver selvfølgelig bare på, hvad pokker du nu ønsker. Sådan der. Og så er der den sidste ting, du lige skal tilføje her. Og det er en linkliste. Den kan du så for eksempel kalde links. Og det du så skal tilføje her, det er et link til Naturlig Slankekur. Det er min løn for at hjælpe dig med de her ting. Jeg tager jo ikke penge for at komme ind og komme med gode råd og så videre, når du laver den her blog. Men derfor så beder jeg så om et link ind til Naturlig Slankekur, og det gør du på den måde, at du tilføjer de her links på den her måde. Du skriver så en ny webstedsadresse. Den hedder http:// og så www.naturligslankekur.dk/. Under webstedsnavn, der skriver du slankekur og vægttab, for det er det, den handler om. Og så klikker du her på tilføje link, og så kan du se hernede, nu den kommer på, så klikker du gem, og så er den her. Det eneste, du mangler nu, det er simpelthen at redigere dem her op og ned, som det nu passer dig. Hvis du nu synes, at det her om mig, den skal være oppe i toppen, så kan du bare sætte den derop, og så kommer links, og så kommer faste læser. Rækkefølgen af det her, det bestemmer du helt selv, hvordan at du vil have. Når du er færdig, så trykker du gem her, og så kan du se, vis eksempel, og vi prøver at gå ind og se, hvordan bloggen den så ser ud. Og som sagt, du bestemmer helt selv, i hvilken rækkefølge du vil have det her. Det er mere og farverne og alle de her forskellige ting. Det eneste, jeg beder dig om, det er, du skal have de her 2 på bloglisten. Du skal have et effektiv slangekurs liste på, den skal listes her, den der er på blogger, og så Naturlig Slangekurs WordPress blog, som jeg også gav dig adressen på, og du kan også se det herude på hjemmesiden, hvor den her video den ligger. Og så et link til Naturlig Slankekur. Og så ellers bare lave indstillingerne, så er du simpelthen klar til at lave indlæg nu, og det kan du se i den næste video, hvordan du gør.